alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu undrer jeg os sikkert, hvor fanden er jeg henne? Hvor fanden, det her det er ikke Starstable. Nej, det her det er ikke Starstable, men det er et spil, Starstable lige har lavet, som sådan handler om, at man har et følge, og så skal man passe den, og så kan man købe den ind til Starstable på et tidspunkt. Og det er jo en mega fed idé. Og så tænkte jeg, at jeg vil lave en sådan serie med det, at jeg spiller det og prøver det. Og ja, jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Okay. Your help is needed to care for all the new Mustang Falls of the Ice Land of Jorvik. Okay. Så står det her, at hvis den kommer til level 10, kan du købe den for Starkongs og transportere den til Starship Online. Og så har man level... Jeg tror, man har level 10 hest ind på spillet så også. Så det er jo mega fedt. Og så er der den her pinto. Og den her sådan farve. Og så er der en hvid. Og jeg tænker, vi tager den her farve. Okay, så skal vi lige vælge et navn. Spirit Dream. Det kan godt. Okay. Og nu er vi sådan inde på spillet. Okay. Der står her, at vi skal have den op sådan her. Der er også, som I kan se. Jeg ved ikke, om I kan se den, men den der stjerne her løjse, som skal op. Så, og så står der, at vi kan gå ind på indstillinger. Og jeg tror, vi kan reconnecte det eller andet, fordi det gjorde jeg før. Okay, så lad os starte med det her. Okay, det er sådan nogle opgaver, man skal klare, inden man sådan kan komme videre, ikke? Så vi skal vaske den ud, så den bare bliver rigtig, rigtig fin. Det er spillet så sjovt. Hvis der er nogen af jer, der også har lyst til at prøve det, så kan I finde det i den App Store til din iPad. Og så hedder det bare Starstable, og så kommer der noget frem, der hedder Horse. Så det er mega fedt. Og så alle de andre ikke sådan her Starstable, der bare ikke må sådan blive Starrider nu, så er det her spil fedt ting, synes jeg. Undskyld, jeg vaskede den lige i hovedet. Det ville også være fedt, hvis man kom til at kunne vaske den indenfor. Jo, kom. Se, nu rykker den sådan så lidt herovre i stjernen. Ej, man kan også få den til at drage rundt. Fuck, hvor cute. Nå, så lad os drille en flæng vask, efter vi har vasket den. Og et par benene, ikke? Det er meget vigtigt. Ej, den er da syg. Jeg glæder mig til, at vi sådan når langt med den, og sådan, den laver virkelig mange tricks. Eller hvad man siger. Jeg vil lige sige, ønske, at vi slidte os lidt hæs. Jeg ville skynde mig at lave den her video, så jeg kunne lægge den op i dag, fordi det bliver lagt op onsdag i dag. Fordi det er jo nu en opdatering, men jeg tænker bare, at det bliver sådan lidt sjovere at lægge det op hurtigt, inden sådan, for at glemme mærke til det for tidligt. Så alle, der er nok en del af jer derude, der ikke har lagt mærke til det, til dem, der har, så det er bare fedt nok. Så yes. Så giver vi den lige der. Prøv lige at overveje, hvor hurtigt den drikker. Det giver ingen mening. Kom. Jeg er træt, undskyld. Jeg tænker, om jeg kan det her. Prøv noget. Det spiser sgu også hurtigt. Og nu er der kommet en ny træning. Play. Jeg tror bare, vi skal følge den her. Jeg tror, det er tricks, vi lærer den nu. Så kigger jeg lige til siden. Og tilbage. Og til siden. Og tilbage. Og den vej. Fuck, hvor smart. Og det sidste trick så, det er også bare den her. Okay, så vi lærer den simpelthen at kigge til side til side. Det er nice nok. Come back in 24 timer. Okay, så det her, det var første afsnit af den her video.
med Star Stable Horse, vil jeg kalde den, fordi det hedder spillet jo. Så det her, det var Star Stable Horse, hashtag 1. Så jeg håber, I kunne lide serien og glæder jer til det næste afsnit, som kommer op i morgen. Der kommer nok mange afsnit op på det her for tiden, men det håber jeg også fint med jer. Og hvis ikke I kan lide den serie, så må jeg gerne lige skrive noget kommentar, så jeg ved, at I kan lide serien. Men ja, så ses vi egentlig bare i næste video. Hej!